competition bike. Anderledes næste gang. Ja, vi har sat launchen en lille smule langsommere, og så har vi sænket dæktrykket en PSI, så vi regner med at få lidt mere skub i starten. Det gør jeg godt, men lige nu regner det desværre. Heldigvis ikke så meget, så... Og en tiendedel er jo ingenting. En tiendedel, vil det være regn, eller hvad? Nej, vi er en tiendedel efter normalt. Ja, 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 der er kun en tiendedel. Og det kan vi sagtens tænde på et løb. Feltet ligger tæt, det må vi sige. Ja. De tre forreste ligger faktisk inden for 300. Det skal nok blive godt. Paraplyer mangler vi. Nu regner det.